Okay, jeg vil godt have lov at lufte en fuldstændig vanvittig og syret tanke. Og som er lidt at vende tingene på hovedet, og som jeg egentlig ikke rigtig ved, hvorfor jeg overhovedet vil snakke om, fordi egentlig synes jeg selv, det er noget vrøvl, men det var bare sådan en tanke, der poppede op i hovedet. Og hvor jeg tænker, nå, skulle jeg prøve at fortælle noget om det, eller skrive noget om det, eller et eller andet, tænker, jamen, hvorfor skulle jeg det? Hvor skulle det føre hen? Jeg kan ikke rigtig se, at det fører nogen som helst steder hen, det her, og kan bruges til noget som helst. Men på den anden side set, så er min erfaring, at når der popper nogle underlige tanker op, så man er tilbøjelig til bare at skubbe væk og sige, jamen, at så som regel, så er det en god idé at prøve at forfølge dem. Også selvom man ikke rigtig kan se nogen idé med det, eller noget formål med det. Så i den rubrik om non-binær, jeg skrev i sin tid. Det er jo længe siden. Det var en af de første, jeg skrev til PDD-fraktionen. Så den er ved at være lidt gammel. Men der kom jeg jo ind på at tale om med transplantationsmuligheder. På indeværende tidspunkt er det ikke muligt i forbindelse med en kønsskifteoperation, at transplantere en penis. Der er lavet en penistransplantation, og det var altså fra ved fødslen tildelt kønnet mand. Det var en soldat, der var kommet ud for en krigsskade, og så af en eller anden grund og på en eller anden måde, jeg ved ikke helt, jeg kan ikke huske de nærmere omstændigheder, men så var der altså en anden en, han kunne få, og den fik han så. Og det er, jeg ved ikke, om der er lavet flere af de operationer siden. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg hørte om den der, så der er i hvert fald lavet sådan en. Men når det er muligt, så er det vel sådan set kun et spørgsmål om tid, før det andet bliver muligt. Og at selvom man ikke er ved fødslen tildelt kønnet mand, at man så alligevel kan få transplanteret en penis. Det er det, jeg siger, det kan man ikke på indværende tidspunkt, men det er vel kun et spørgsmål om tid, før lægevidenskaben når dertil, hvor det er muligt. Jeg er godt klar over, at der er nogle meget mere, ting, der gør det meget mere svært og indviklet, fordi at man kan sige, selvom ligesom de ydre kønsorganer, der skulle ske noget med dem, så er hele det indre system, det er jo altså indrettet på det. Så det derfor så er der langt færre komplikationer, end når det indre system altså er indrettet på noget andet. Og der så altså faktisk også sker en der rodes og laves noget om der, før det her vi kunne lade sig gøre. Så selvfølgelig, det er ikke sådan lige i morgen eller i overmorgen, at den operation bliver mulig, men det er forventeligt, at den bliver det på et eller andet tidspunkt. Godt. Og hvor vil jeg så overhovedet hen med det her? Ja, nu kommer jeg til det. Jeg ved godt, det var en meget lang indledning det her, men der har jo i forrige sider været lavet sådan en gyserfilm om hvor det sådan for eksempel er en eller anden, der har mistet sine hænder, og så har fået transplanteret to andre hænder. Og hvor at det så er hænder, der har tilhørt en eller anden uhyggelig massemorder, og så de her morderiske ting begynder faktisk at gøre sig gældende. Hænderne vil myrde.
det sidder i hænderne, og hænderne vil myrte. Og det er klart, det er noget brøvl. Muskulaturen i hænderne bliver styret op fra hjernen, og det er hjernen, der altså beordrer hænderne til at gøre et eller andet. Det går altså ikke den modsatte vej, at muskulaturen i hænderne kan ville et eller andet, og så beviser hjernen om, at det skal vi. Så lad os lige slå det fast, det er noget brøv. Men altså, det er et skidegodt emne for en gyserfilm, ikke? Med de her hænder, der vil myrde. Når det fænger og gør indtryk sådan en historie, så er det vel også fordi, at den kan ses og forstås på andre måder. Altså, man kan også sige, at hvis man, lad os forestille mig, at man fik transplanteret et par hænder, man havde fået sine hænder knust, og fik transplanteret et par andre hænder, og det var jo sådan set dejligt, at man fik et par hænder, man kunne bruge. Men hvis man så fik at vide, okay, de har tilhørt en seriemorder, en af en rigtig, rigtig grim kæl, der virkelig gjorde nogle grimme og ekstreme ting ved andre mennesker. Og det får man at vide, og så sådan hver gang man kigger på de hænder, så kan man lige tænke lidt på det. Hvad de der hænder har gjort. Om de her væmmelige ting. Og det kan man sådan komme til at tænke på, hver gang man kigger på dem. Og der er det vel ikke... At der kunne man vel, altså der er det jo så faktisk ikke helt vanvid, at man kunne forestille sig, at en eller anden simpelthen blev drevet til vanvid af at tænke på, hvor det synes, det var så ubehageligt, det blev så skræmt over det, at det ligesom førte dem ud i en galskab. Det er psykologisk plausibelt, at det ikke kunne ske. Men så ville det jo altså være deres overspekulation over det, der ligesom kørte dem ud på overdrevet. Det var ikke fordi hænderne vil myrde. Det er bare fordi, det er ubehageligt at tænke på, at hvad de der hænder har været brugt til. Og nu sidder de faktisk fast på min krop og... Og et eller andet sted, vi har jo også på en eller anden måde, selvom de fleste af os nok måske i nogen grad distancerer os fra vores krop, og ikke synes, vi er vores krop, og at vores krop er noget, et eller andet tillæg eller påhæng, eller hvad det nu er til det, vi egentlig er, så har vi alligevel en identifikation med vores krop. Og man har også hørt om sådan nogle ting med folk, der har fået amputeret et ben, ikke, med fantomsmerter, ikke, eller vrøvl, eller ja, sådan nogle ting der, ikke, at dagen får fod, de altså ikke har dagen, den kan klø, ikke, altså, og det er selvfølgelig hjernen, der laver numre med en, ikke, men at man ikke desto mindre kan opleve sådan nogle ting, og det er jo noget med ens identifikation med sin krop. Og nu har jeg jo netop omkring alt det her PDD noget gjort meget klart, at problemet, i hvert fald som jeg ser og opfatter det, har intet at gøre med den faktiske konkrete penis. Det handler om tillagte betydninger, det handler om ja, det handler om noget, der foregår heroppe. Og så taler jeg om ting, for eksempel angst, der har forplantet sig i skridtområdet. Men det er den forplantning, det skal jo ikke forstås bogstaveligt som om, at nu er der helt konkret, fysisk, et eller andet, der har forplantet sig der. Altså, det er jo igen noget, der foregår heroppe. Så det er jo ikke sådan en konkret, bogstavelig forplantning, der er tale om. Der er tale om nogle tillagte betydninger.
det, altså, og altså fuldstændig på samme måde som med de der hænder, ikke, at det er altså hjernen, der beordrer håndens muskulatur til at gøre et eller andet. Det er ikke den der muskulatur, der begynder at sige til hjernen, nu vil jeg. Men, okay, igen, der er jo de her ting, altså også tag sådan en historie som Sebergs patienten, ikke, med ham, der får udskiftet hele sin krop, ikke, og til sidst ikke, og til sidst siger, jamen altså, hvem er jeg, ikke? Er jeg mig? Altså, er jeg den, jeg var, når der ikke er noget tilbage af det, jeg oprindeligt var? Det hele er blevet udskiftet, ikke? Nå, men kunne det være et emne, måske, altså slet ikke nu? Det er dels, fordi operationen er ikke mulig, og så det er dels, fordi vi er i den her, vi er inde i den her nypoetanske lomme, ikke? Altså, der er lige noget her, vi skal forbi, ikke? Hvor at nu lige for tiden har vi en eller anden modreaktion på hele den der frigørelses ting der, der var engang 60'erne, 70'erne, måske til dels også en lille smule i 80'erne, ikke? Og nu er der sådan ligesom en eller anden modreaktion, og nu er alle folk vældig sippet, og eller det er i hvert fald en strømning, og så er der jo nogle stik modsatte strømninger faktisk, men altså, så det er sådan en lidt rodet og underlig tid, hvor at det er meget svært at finde ud af, hvad der egentlig er tabu, og hvad der ikke er tabu, og hvad der er okay at snakke om, og hvad der ikke er okay at snakke om, og og tilsyneladende, så bliver der brudt en altså så er der i hvert fald nogen sammenhænge, hvor der ligesom bliver brudt en hel masse af de her, det kan man ikke tale om, hvor det så pludselig bliver okay at tale om. Samtidig med, at der så er nogle andre fronter, der strammer op, og vil begynde at tabuisere mere, end der ellers har været tabuiseret de sidste mange år. Så det er sådan en lidt mærkelig og selvmodsigende ting, men altså, det er jo, ja, det er så det, vi er lige for øjeblikket, det kommer vi jo forbi på et eller andet tidspunkt. Og som jeg sagde før, jamen, formodentlig må man gå ud fra, på et eller andet tidspunkt bliver operationen mulig. Når det sker, så vil det formodentlig udløse en stor debat. Og der vil være alle mulige folk, der mener alle mulige ting om det. Det kan man vist godt regne med. Og der vil være nogen, der er vældig opbragte over det, og der vil være nogen, der er vældig begejstrede for det, osv. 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 Og hvis tiden så i øvrigt er til, at det ikke er, er ud over den her debat, der vil komme, som jo vil handle om, er det i orden, eller er det ikke i orden, og hvorfor skal man lave sådan nogle operationer, og alt det der, ikke? At det bliver sådan for og imod, hvor det handler om det, hvor at tage emnet op på andre måder, om tiden lige er til det, det er jo ikke til at vide, men lad os forestille os, den er. Så kunne det måske godt være et emne for en film eller en roman eller et eller andet om, her har vi den her person, der får en kønsskifteoperation. Og så også får transplanteret en penis. Og hvor man jo kan tænke sig, at den her person jo måske bare super gerne vil have en helt rigtig ægte penis. Uden sådan at have sådan særlige krav til de
til særlige specifikationer omkring det, og måske ikke er så kredsen med, om det lige er på den ene, anden eller tredje måde, men bare det, at det er en helt rigtig ægte en. Men altså måske eventuelt også har fået lov at se den, før operationen er ligesom godkendt den, ikke? Og ligesom sige, jamen, det ser da meget fint ud, og jamen, okay, den snupper jeg. Kan jeg få den pakket ind? Nej, undskyld. Undskyld, nej. Men altså siger, okay, den snupper jeg, ikke? Og det går fint. Operationen er vellykket, og den her person er vældig glad og siger, nej, nu har jeg en helt rigtig ægte penis. Og det fungerer måske også godt, men det kan være, at vedkommende har en det kan være, at han har en kæreste. Og hun siger også, jamen sikke en fin en, og det var da godt, og det fungerer skide godt. Eller han har ikke en kæreste, og så er han ude i byen og skuer nogle damer, og det går også fint, og det fungerer okay. Eller måske en både og. Det kan være, at han er i et åbent forhold. Så kan der være både og. Men altså uanset om, hvordan tingene nu lige helt præcist er, i hvert fald, det fungerer. Det er en succesoplevelse. Så det er, og han er vældig glad og synes, ej, hvor er det fedt. Ikke? Hvor er det godt, det her. Men, nu tager vi ligesom den der med morderhænderne og overfører på det, ikke? Så, at al den forrige ejers usikkerhed, alle den forrige ejers komplekser, al den forrige ejers angst, sidder i den. Så midt i den i den her store succesoplevelse, hvor det hele bare kører og er rigtig godt, og at alting fungerer, det er fint, lige pludselig, så sker der noget inde i ham, hvor hans selvtillid begynder at bryde sammen. Der er ligesom den her åndelige mentale parasit, det her sorte noget inden, der begynder at komme indeni og fuldstændig opæde hele hans tro på sig selv, hele hans tro på sit eget værd, hele hans tro på sin ret til at være her i verden. Til trods for alt, for en fuldstændig succesoplevelse i det ydre, så bryder det helt sammen i det indre. Der er bare den her, det her tykflydende mørke indeni. Der begynder at æde hele hans selvværd op. Fuldstændig undergraver og nedbryder det. Æder det bid for bid. Det her tykflydende mørke, der bare kommer. Og fuldstændig vælter det hele og sår tvivl om, han er noget som helst værd, om han har nogen som helst ret til at leve, om han dur til noget som helst. Jeg tror faktisk, der kunne komme en god historie ud af det. Jeg tror, det er vigtigt, at den blev drejet på en måde, så det blev meget tydeligt, at det ikke handlede om et eller andet med en tvivl i forhold til, at nu har jeg fået noget, som ikke oprindeligt var mit, og er det hele så noget, jeg har stjålet og snydt mig til den her succes, jeg oplever, ikke? Altså, sådan ala the mask eller sådan noget der, ikke? Altså, hvor at
ja, det er jo så over i komedien, ikke? Men altså, der er det der med, når han tager den der maske på, så kan han jo det hele, og sådan, ikke? Altså, at det er på en eller anden måde, det hele er noget, han har svindet og snydt sig til, og jeg mener, det er ikke den drejning, der skal være på den historie. Det skal ikke handle om det med, at okay, nu får jeg en succes i kraft af et eller andet, som egentlig ikke er mit, eller oprindeligt ikke er det i hvert fald. At det ikke er den drejning. Altså, den historie ville jeg synes var lidt ubehagelig, fordi det... Den tror jeg, nogle af dem, der var imod de operationer, kunne finde på at sige, lave, ikke? Så skulle det være sådan et eller andet med, at det skulle sådan være et advarselstegn på, at det skal I ikke gøre, for så går det grueligt galt, ikke? Altså, og tænk lige på, så går I ud og får succes med noget, som slet ikke er jeres, og det hele er noget, I har snydt jer til, og bla, ikke? Altså, at puha, ikke? Altså, det ville være en meget ubehagelig form for moralisering, ikke? Altså, og hvor det skulle jo slet ikke være den ligesom vinkel og drejning på det. Altså, det skulle være noget med, at der helt bogstaveligt er noget, der har forplantet sig i det her organ. Og den her onde ånd, der er forplantet i organet, begynder at gøre sig gældende, sprede sig, vokse som en kraftsvulst inde i det her menneske, der har fået tildelt det her organ. At der sidder simpelthen noget ondt i organet. Og selvfølgelig gør der ikke det. Selvfølgelig er det noget vrøvl, ikke altså. Men, og det jeg siger, det er jo ligesom de der morderhænder, ikke? Og det er jo noget gas, men det er alligevel en interessant tanke, og jeg indledte jo også med at sige, jamen hvorfor sidder jeg overhovedet og siger det her? Jeg ved det ikke. Jeg fik bare tanken. Måske netop fordi jeg har skrevet og sagt så meget, hvor jeg ligesom understreger, at jamen, det handler ikke om det specifikke organ, altså om det sådan rent fysisk og om dets specifikationer. Det handler om nogle tillagte betydninger. Nogle tillagte betydninger, som jeg jo netop igen og igen har sagt, jamen, de betydninger ville være blevet tillagt uanset, fuldstændig uafhængig af alle ydre specifikationer. Så det er noget helt uafhængigt af det. Det er tillagte betydninger. Det er noget tænkt. Det er noget heroppe. Og det har jeg jo sagt så meget om. Og så ved jeg ikke, hvorfor den tanke kommer, jeg lige på en eller anden måde fik lyst til at vente på hovedet og lege lidt med tanken om, at de her tillagte betydninger, at det her med at have forplantet sig, at hvis vi nu så det meget bogstaveligt, som om det vitterlig helt konkret havde forplantet sig. Jeg ved ikke hvorfor, jeg fik bare lyst til at lege med tanken. Og som sagt, altså, det var det, jeg indledte med at sige, at jeg anede sgu egentlig ikke, hvor jeg ville hen med det her. Og det er ikke noget, jeg sådan tænker, at nå. Men det er udelukkende, fordi jeg har erfaring for, at nogle af de der tanker, man tænker, nå ja, okay. At nogle gange, så kan der et eller andet hente i at prøve at forfølge dem. Det her ser ud til, at det var en nitte og en fuser, at der var ikke rigtig noget at hente i det. Eller det ved jeg ikke. Altså, det kan jo være, at tanken dukker op igen på et senere tidspunkt i en ny form. Og at at der lige pludselig viser sig noget andet i den, end jeg sådan lige nu kan se og få øje på.
For lige nu, så ligner det altså en nitte og en fuser, hvor jeg siger, okay, det fører sgu ikke rigtig nogen steder hen, det her. Men hvem ved, altså, det kan jo være, at det gør det på et senere tidspunkt. At det her kun er første trin i en eller anden proces, eller hvad ved jeg? Altså, man ved jo aldrig. Men selvfølgelig er det noget sludder og vrøvl, men altså igen sådan taget i overført. Men altså et eller andet, man kan måske... Ja, nej, jeg ved det sgu ikke, altså. Det er noget sludder, tror jeg. Det er bare engang sludder og vrøvl. Jeg tror ikke, der er. Jeg tror ikke, vi kommer videre med det her. Så jeg vil stoppe den her og sige, okay, ja, ja. You can't win them all. Det her var en tanke, jeg lige prøvede at gribe i flugten, og det kom der ikke rigtig noget ud af, og det førte ikke rigtig nogen steder hen. Og sådan er det altså nogle gange. Så slut herfra.